Hej, det her det er en videosvar fra Giveaway GmbH. Og jeg vil gerne snakke om min synspunkt om afhængighed af spil. Fordi at det, nu har jeg rigtig, rigtig mange venner, som der spiller rigtig mange spil, og det gør jeg jo selv. Jeg bruger ca. 8-12 timer om dagen på at spille spil. Fordi det, jamen, når man sætter sig ned, jamen, så går tiden bare, og så lige pludselig så har man brugt 4 timer eller 5 timer, og man opdager det ikke engang. Men er det så sundt? Fordi den sociale er også meget vigtig hos os mennesker. Så bliver man bare sådan en særling, som der aldrig er sammen med nogen, og man bliver skør og alt muligt. Det hører man jo tit og ofte i USA og sådan noget, hvor man virkelig siger, at spil det skulle gøres ulovligt og alt muligt. Fordi det, så går de rundt i store centre og skyder folk og i skole og sådan noget, og så giver man spillene skylden. Og jeg mener ikke, at det er spillene skyld 100%. Jeg tror nok, det er noget af det, men det er også, hvordan at de mennesker, som der gør det, at de er jo psykisk syge, eller forældrene, de ikke lige helt kvikke nok, fordi forældrene, de skal også holde øje med deres børn, med hvad de går rundt og spiller. Nu er der ikke noget med, at de går rundt, og hvis det er en 11-årig, som der går rundt og spiller Call of Duty eller noget andet, nu ved jeg godt, det ikke. Nu ved jeg godt, der er 11-årig, som der spiller det, men at det, man må som forældre se, hvad børnene spiller, om det er en gyserspil, hvor hovederne de springer luften eller andet. På den måde er spil jo farlige og afhængige, fordi det, jeg ved godt, det er to vidt forskellige ting, men alligevel ikke, fordi børn og unge mennesker og voksne, de spiller rigtig mange spil, og det betyder så også, at det, når de spiller så meget, jamen så går det også op i hovedet, og så bliver man sindssyg. Men der er også folk som mig og dig og sådan noget, nu ved jeg godt, nu bliver I sure og alt muligt, men der er jo folk, som der godt kan finde ud af det. Hvor det, de kan spille gyserspil i 12 timer eller et eller andet, og så bliver de ikke sindssyge, så går de bare i skole, så er de sammen med kammeraterne og fed spil og alt muligt. Så det er jo sådan lidt op og ned med, at det hvad gør spil ved en, når man spiller så meget. Fordi jeg kender der nogle kammerater, sådan noget, som der er fuldstændig vanvittige med World of Warcraft. Nu har jeg selv spillet World of Warcraft i års tid, kan jeg huske. Og jeg synes selv, det er en rigtig fedt spil, og jeg kunne heller ikke vente til at komme hjem og spille det, men jeg var jo afhængig af det. Men nogle af mine kammerater, som der sidder derhjemme og næsten ved at blive tastaturen i stykker, fordi det, nu vil jeg altså gerne hjem og spille World of Warcraft. Tænd sprøjt og så. World of Warcraft sprøjt og så bare direkte i hjertet eller andet. Men det synes jeg jo sygt, at man bruger så meget tid på det. Nu har jeg fået at vide af en af det på hans arbejde, at han skulle have World of Warcraft weekend, tror jeg nok han sagde det var, at med turnering og sådan noget. Så han havde taget 12 energidrik og havde drukket alle dem på sådan en arbejdsdag. Og så havde han taget hjem med sådan en tænding for fodbold, tror jeg nok, og så stiller han solvandene op på den, og så en voksenblæ, og så sætter han sig ned, og så skal der sgu games lige 48 timer. Og så kan han, og så i stedet for at tage noget at drikke, så kan han bare tage de sure og og så hvis han skal ud og skide eller pisse eller noget andet, jamen så gør han det bare der, hvor han er. Fordi det, han skal jo game World of Warcraft. World of Warcraft er jo ikke det eneste, der er også LOL og Dota og alle de der rigtig, rigtig store spil, som, hvor folk går fuldstændig amok med det. På den måde, det synes jeg jo selv, at det lyder jo lidt sygt, at man kan være så afhængig af spil. Der er jo selvfølgelig også mennesker, som der godt kan finde ud af det, og så er der folk, som der ikke kan finde. Men min synspunkt med det er jo, at det, jamen, jeg synes, det er fint, at man spiller sådan noget. I 12 timer eller noget, vil jeg synes også selv, at det er, man skal også være sammen med kammerater og sådan noget. Om man spiller sammen med dem, eller hvad man gør, det er jeg ligeglad med. Bare man er sammen med nogen, i stedet for at man sidder ved Skype og snakker med nogen på Skype, eller skriver eller sådan noget, det synes jeg jo ikke, det er jo ikke. Det er selvfølgelig, er det socialt, men det er stadig ikke 100% socialt. Man skal se personen og sådan noget, vil jeg mene.
Så det, jeg synes sgu, det er lidt svært, det der med afhængighed af spil, fordi det bliver voldsommere og voldsommere, og der kommer flere og flere spil og alt muligt. Så jeg synes, den er sgu svær at vende, synes jeg, med spil, om det er ved at blive et problem, eller om det ikke er ved at blive et problem, fordi det selvfølgelig sidder I derude nu, og selvfølgelig er det ikke et problem. Nu må I ikke se på jer selv heller ikke. I må ikke se på jer det med, at I er afhængig. Prøv at kigge ud i verden. Se på andre folk, hvordan de har det. Fordi det er selvfølgelig, jeg siger helt, jeg er ikke afhængig. Selvfølgelig er jeg ikke det. Er du da fuldstændig dum, mand? Spil, det er livet. Det er en gave. Det er Gud. Idiot. Sådan kunne man godt tænke, når man sidder og ser det her. Men lad være med det. Prøv at tænke på andre. Prøv at tænke kammerater eller noget andet. Om de spiller for meget, eller om nogle kollegaer, eller et eller andet. Man kigger aldrig på sig selv, men det gør man aldrig. Man kigger aldrig på sig selv, om spiller jeg for meget. Nej, det gør jeg da ikke. De der 14 timer, det kan jeg sagtens klare. Aftensmad, det er lige meget. Jeg køber bare noget take away. Ringe efter en pizza. Fordi jeg skal altså spille Dead Space eller noget. Men i hvert fald, med min synspunkt på det. Fordi jeg synes selv, det er pissevært. Men jeg synes i hvert fald, at I skulle kigge på den link, som der har været deroppe i rigtig, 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 rigtig lang tid. Med hvor jeg har denne her video-svar fra. Fordi det er sådan en debat, hvor I også skal lave videoer til denne her video. Må I have en rigtig, rigtig god dag. Og husk at like, subscribe og skrive en kommentar, hvis det er det, I vil. Jeg kigger på mig selv, det er derfor, jeg gør sådan her. Det er ret sjovt. Hej, mor! Nå, I må have en rigtig, rigtig god dag.